Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Nature's Beauty Let's Play af den her fantastiske modpack her. Jeg har minet lidt hernede, som vi lige kan hoppe ned og se. Det tager heldigvis ikke ret lang tid. Jeg har bare lavet en masse af de her hamre her, som vi kiggede på sidste gang. Og så har jeg minet en hel masse ting. Det tager jo ikke ret lang tid, når vi kan gøre sådan her. Så. Men der er nogle ting, vi skal kigge på i dag. For hvis ikke I kendte det her trick, så er, hvis man har adgang til himlen, så kan man se rigtig langt, når man er nede under jorden. Men hvis du går væk, og du ikke længere har adgang til himlen, så kan I se, hvordan... Man kan ikke se ret langt under jorden. Jo længere ned du kommer i verden, jo mindre kan du se. Men når du kommer i nærheden af at have adgang til himlen, så kan du se lige så langt, som du vil kunne i oververdenen, altså når du er helt op. Så... Det var bare lige et lille trick, hvis I ikke var klar over det. Hvis I er træt af, at man ikke kan se noget under jorden, så laver jeg så for, at der er adgang til himlen på en eller anden måde. Så kan man se lidt længere. Så jeg har skaffet en masse ting her, I kan se herinde. Jeg har fået fat i en hel masse jern og kover, som vi ikke rigtig kan bruge til noget som helst ud over de der tage. En masse redstone og lapis, det er godt. Og så har jeg fået fat i nogle diamanter, det er rigtig fedt. Dem tænker jeg nemlig, at vi skal prøve at bruge nogle af. Så har jeg lavet nogle af de her kasser her, de her basic drawers her. Og de er... Det er den samme opskrift, som de plejer at være. I kan nok huske dem. Det er bare træ og en kiste, og så får de her drawers. Så vi har alle de andre ting også. Så vi har... vi har compacting drawer og drawer controller og alle de der ting. Vi har nøglerne og alle de ting, som vi plejer at have. Så det er rigtig fedt. Men noget af det, jeg godt kunne tænke mig at lave i dag, det er, at vi skal lave en speciel økse. En økse, som kan fælde et helt træ ad gangen. Og den er lidt speciel, så hvis vi gør sådan her, så får vi en almindelig økse, ikke? En diamond axe, som vi kan. Hvis vi putter en mere på, så får vi den her, der hedder Whole Tree Axe. Og I kan nok regne ud, hvad den gør. Lad os se, om vi kan... det er nat. Straks sove. Så I kan nok regne ud, hvad den gør. Så jeg har flyttet de der buske der, men det tror jeg nok, jeg fik vist sidste gang. Men lad os se, om vi kan finde et træ her et eller andet sted. Der er nogen herovre. Den er ikke perfekt, men den er bedre, end at du ikke har sådan en der. Så den fælder simpelthen hele træet på en gang, og det er jo genialt, altså. Det er noget af det, der er rigtig irriterende, synes jeg, i Minecraft. Det er, hvis du skal mine et træ, så tager det lang tid. Og vi får nogle lag spikes på grund af det der instant leaf decay og sådan noget, men det er okay, så. Så nu har vi den her økse her, den her er rigtig fed, den kan jeg godt lide. Lad os se, om vi kan komme ind igen her. Jeg har også lavet en lille smule om her, og jeg har undersøgt alt, hvad der er herinde, og taget, hvad der var i kister og sådan noget. Så der var ikke rigtig noget interessant eller spændende, så der er ikke noget, jeg har vist på kamera. Vi har fået et æg fra ham der, Robin der. Hallo? Så fik vi æggeskaller. Okay, det har vi ikke brug for lige nu. Godt. Så lad os lige lægge det her væk. Så skulle vi... Jeg kunne godt tænke mig at opgradere... Hvad er det nu, hammeren det var? Hvad skulle jeg bruge? Jernblokke. Diamant og guld og netherstar. Okay, det skal vi ikke gøre endnu. Men der er den her giant hammer. Purple dye og iron blocks. Hvad kan vi gøre her? Det kan være, at jeg skal se, om jeg kan finde noget purple dye ude i verden på en eller anden måde. Ja, det er bare rød og blå. Så lad os se, om vi kan finde en rød blomst et eller andet sted her. Hvad er du? Du bliver til orange. Okay, det skal vi ikke bruge lige nu. Kan vi se noget, der er purple her? Eller hej, fugl. Hvad er det der? Det er ikke. Hvorfor er der ingen røde blomster? Og hvorfor er der ingen kør? Det er utroligt lang tid, det tog at finde en ko. Er du rød? Devil's Cotton. Den er rød. Okay. Og så har vi blå fra lapis. Det er godt nok. Så lad os prøve at se, om vi kan lave den her hammer her. Jeg har skrevet nogle ting ned, som jeg godt kunne tænke på, at vi skal kigge på nogle af i dag. Vi kan slet ikke nå dem alle sammen. Men det er godt at ligesom have en idé om, hvor man gerne vil hen sådan på lidt længere sigt. Så lad os lige få en af dem her. Og så lad os tage noget af det her jern her. Og så... Jeg så ikke lige, hvor mange vi skal bruge, men vi laver bare nogle af de her om. Sådan her. Okay, og så skulle vi have en purple dye. Sådan. Og så skulle vi herover, og så skulle vi have der. Og sådan der. På nær den der. Var det ikke sådan? Hov. Hvorfor kan den ikke... Man viser mig ikke, hvad den hedder. Det var da underligt. Plejer den ikke at gøre det? Jo, nu gør den. Giant hammer. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke viste mig det før. 8, 11. Kan vi vide, hvad forskellen er? Lad os prøve at gå ned og teste den. Wow. Okay. Dag. Du godeste.
verdens største hammer. Okay, jeg tager slet ikke tænkt på, hvor stor den næste hammer den er. Okay, kan jeg vide, hvad den kan? Wow. Har jeg nogen kobbelstum på mig? Det har jeg ikke. Lad os se, hvor mange vi samler op. Hold da op. Hvad skete der lige der? Okay. What? Det var da vildt. Wow. Ej, hvor vildt. Okay, også lidt cool. Den er også dyr jo, godt nok. Men hold da op, du kan mine meget på en gang. Det var da helt vildt. Okay, jamen, så fandt vi ud af det. Jeg skal faktisk også over mine i dag på et tidspunkt lige her lidt senere. Og så tænker jeg, så kan jeg da bare bruge den der. Den der for vild. Okay, men så fik I set den kæmpe hammer. Den hedder også Giant Hammer, så det er måske ikke så underligt. Jeg ved godt, jeg kan opgradere dem her, men det vil jeg ikke lige gøre, før jeg har fået fat i nogle ting. Så lad os smide dem der derinde i. Så er der noget andet, jeg gerne vil lave. Jeg vil gerne lave en diamanthakke. Sådan en helt almindelig hende her. Så vi kan få fat i en... vi kan få startet noget enchantment table ting. Det synes jeg, det kunne være rigtig fedt. Det savner jeg. Så lad os putte det der ind i. Purple dye, det ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre den. Og min hammer. Det var det hov, det der, det skal vi ikke have. Sådan. Så jeg skal finde noget obsidian et eller andet sted. Og så skal vi prøve at kigge på det. Jeg skal lige prøve at vise noget andet. Der er de her potion fingers. Ja, det er rigtigt. Det her, det er også en mod, der er kommet i pakken. Og jeg tror nok, at Wellsnight selv har været med til at udvikle det her. Du kan lave de her potion ring, som er lapis og guld. Så får du sådan en ring, som er ligesom standard. Det er en blank ring. Og så kan du så putte, du kan gøre den til speed, så får du samme effekt som fra en som fra et beacon. Så du kan få speed, haste, resistance, jump boost, strength og regeneration. Det er også de ting, du kan få fra et beacon, det her. Det, der kunne være fedt at have, det er selvfølgelig haste. Og for at få haste, så skal vi have fat i emeralds. Og jeg har ikke fundet nogen emeralds, fordi vi er ikke i en extreme hell, men hvis vi kigger her på min på mit kort her, så herover er det herover, det er faktisk extreme hells. Og jeg har lavet en mineskagt her, så jeg tænker, jeg vil prøve at løbe over, så kan vi bruge den der giant hammer. Så, men jeg vil først lige gå ned og se, om jeg ikke kan finde noget, hvad hedder det, noget obsidian hernede et eller andet sted. Det må være muligt at finde noget. Det vil jeg lige se, om jeg kan finde. Kan vide, om den her, den kan mine obsidian? Det tror jeg ikke. Den er godt nok for vild. Nå, jeg miner lige lidt. Jeg vil lige prøve at vise noget her, mens jeg løber rundt og miner. Så finder jeg nogle gange de her ting. Prøv at se. Så er der ligesom underlige... Altså, den måde, tingene bliver genereret på under jorden, er anderledes. Jeg ved ikke, hvad det her det er, eller hvorfor det ser sådan her ud. Men det er meget cool. Hej. Au. Jeg så lige, at jeg kunne se min armer nede ved siden af... Hvorfor kunne jeg pludselig se min armer? Var det, fordi den tog skade? Min armer, den dukkede op nede ved siden af min... der nede ved siden af faklen på min hotbar, jeg ved ikke. Den dukkede lige op kort. Jeg tror, det var, da jeg tog skade fra den der creeper. Det kan være, det var for at vise mig, at min armer tog skade. Det kan godt være. Nå, men jeg vil bare lige vise jer det der. Det er meget mystisk. Okay, jeg miner videre. Så, endelig lykkedes det. Nu kan vi slide den der væk. Og så lad os prøve at se om... Vi skal lige have det her væk. Sådan. Vi sætter noget lys op. Vi ser, hvad vi laver. Og så lad os se om... Jeg ved, den her, den kan ikke min obsidian. Nej. Og det tror jeg heller ikke, den anden kan, fordi den er kun... den er også kun lavet af jern. Men lad os prøve at se. Nej, okay. Ført, hvis du miner på gulvet eller på loftet, i stedet for på den side her. Hvis jeg miner her på loftet, så tager den en stor plade på loftet, i stedet for en høj plade, hvis man miner på en væg, som vi så før. Så hvis man skal mine et rum ud her, så er det i hvert fald en hurtig måde at gøre det på. Men den kunne ikke mine, den kan ikke mine det der. Det er også okay. Det havde jeg allerede regnet med. Så lad os prøve at se, om vi kan få en af dem her. Det er ikke den, vi skal bruge til det. Sådan. 10, 20. Det er godt, der er den lille progress bar oppe i højre hjørne. Selvom det tager lige så lang tid, som det gør, så er det stadigvæk nemmere at se. Yes, godt. Jeg tager lige noget mere af det her. Prøv at se vandet her.
Hvis vandet er oven på obsidian, så laver det ligesom koge-effekter. Se, der er i hvert fald... Jeg tror, det er, hvis der er lava nedenunder. Den gør det ikke deroppe, men det gør det dernede. Det ser meget syret ud. Nå, vi har fået noget, vi har fået noget obsidian. Lad mig se, om jeg kan finde hjem igen her. Ingen har husket, hvilken vej det var. Okay, der lykkedes mig at komme hjem. Jeg kunne ikke finde ud dernede fra, så jeg måtte grave mig hele vejen op. Nå, det er også ligegyldigt. Vi skal lave et enchantment table. Sådan. Og desværre har vi ikke nok bookcases til at kunne lave et fuldt enchantment setup, selvom vi har masser af levels. Men der er et eller andet her, der hedder en book enchanter for simply enchanting. Og der skal du bruge et enchanting table, og ellers så skal du lave det igen på den her måde. Og jeg har ingen anelse om, hvad den her den gør, men nu tænker jeg, nu prøver vi at lave en. Tror jeg, vi skal have bookcases rundt om den. Lad os prøve bare at stille den et eller andet sted. Okay. Et eller andet plus lapis plus bog. I show recipes. Obsidian plus lapis giver... Og en bog giver protection 1. Okay. Nå, kasser. Hvordan får jeg infinity? Så hvis jeg vil have fortune, hvordan får jeg fortune? Protection, feather falling, det var måske også noget cool at have. Det er mere protection, aqua affinity, thorns, depth strider. Depth strider er en fantastisk enchant. Sharpness, smite, bane of crab, fire, oh, looting her. Der skal jeg have et skull, det har jeg. Det fandt jeg på et tidspunkt der. Og så skulle vi have en bog, og vi skulle have noget lupis. Sådan. Kan jeg så putte den der, og den der, og den der derind? Looting 1. Så hvis jeg nu vil have mere... Så den kræver ikke nogen bøger, faktisk. Nu er jeg lige kommet til at se det. Okay. Skal jeg så have 3 af dem, måske? Hvordan var det, at nu jeg fik fat i dem her? Det kan jeg ikke huske. Dungeon. Nå, det var rigtigt. Det var under jorden. De der blokke, hvor der var knogler i, så kunne jeg få de der. Okay, okay. Lad os prøve at se, hvad var det for en? Det var sharpness, bane, det var rigtigt, vi har været her. Den her, sweeping edge med TNT, efficiency, silk touch med en diamant. Det var billigt. Unbreaking med slime, fortune. Okay, så guld, og lad os se, om vi kan få en level 3 fortune så. Det kunne måske, jeg tror også, jeg er i gang med noget guld her. Det er lige blevet færdig. Så hvis vi putter lapis og guld og en bog, så kan jeg få fortune 3 for 30, så bliver jeg fri for at lave bookcases. Og så kan jeg vælge, hvad jeg vil have. Koster det så 30, eller koster det 3? Det kostede 30. Okay, så det er så noget dyrere. Fordi normalt, så koster det kun 3, hvis du har et almindeligt setup. Men fordi du vælger præcis, hvad du vil have, så koster det 30 i stedet for. Det er måske en meget god måde at gøre det på. Lad os prøve at se, om vi kan lave en af de her. Sådan en her. En Los Anvilos. Den stiller vi der. Kan jeg så putte den på? Kan jeg putte den på den der? Det kan jeg simpelthen på min Giant Hammer. Den er nok for stor. Jeg tror, jeg vil putte det på den der i stedet for. Men det kan jeg godt. Jeg skal bare have noget mere XP. Okay, lad mig gælde den der bog der. Det var da for vildt. Det var en cool ting, vi kan bruge den der til. Så skal jeg fat i nogle flere af dem. Bøgerne kan vi også godt putte derinde i. Okay. Det var fedt. Fordi jeg har ikke nok lader jo. Jeg har kun de der 20 bøger. Jeg skal bruge 45 til at lave et fuldt setup, og det har jeg jo slet ikke. Så skal jeg ud og finde flere køer, og det kan vi nok huske, hvordan det gik. Så lad mig lige fylde op her. Sådan. Hvad havde jeg ellers sagt? Jeg har skrevet nogle ting ned her. Potion Fingers, til vi snakker om Book Enchanter, det har vi. Furnace Upgrades, ja. What? Jeg har efterladt den, ja. Cool, det vidste jeg ikke, man kunne se på den måde. Og det blev der inde i. Hey, prøv lige at vente. De bliver derinde i. Ej, var det cool. Nå, okay. Jeg bliver nemt distraheret. Furnace upgrades. Det må vi kigge på et tidspunkt. Chest transporter. Det kunne være godt. Transporter. De her. Og jeg kan ikke huske, om det skal være ud af diamant for at samle en spawner op, eller hvad det skal. Vi fandt jo de der 4 zombie...
zombie-tingeling sidste gang. De der spawners der, det var det, jeg ville sige. Okay, hold 3 axe, der har vi godt. Backpack upgrade, det kan vi måske gøre. Der skal vi bruge det her, og så skal vi bruge 1, 2, 3, 4. Sådan, og sådan der. Og så tror jeg, det var den her. Lad os lige se, om vi har noget i den. Vi har en række oppe i toppen. Kan vi vide, om jeg kan opgradere den, selvom der er noget i? Så jeg tror nok, vi skulle gøre sådan og sådan. Det er godt nok lidt dyrt i diamanter, men det er ikke lige noget, jeg gør ved. Storage emphasis tier 3, tier 4. Og de der upgrade points, der står dernede, jeg tror ikke, det er med i den her. Se, nu er der to rækker mere der, og flere nede af. Så nu er der plads til rigtig meget. Det er cool. Er der noget, der hedder soulbound i den her? Soulbeat? Nej, der er ikke noget soulbound enchant. Okay. Så pyt med det. Okay, hvad havde jeg ellers skrevet ned? Backpack upgrade. Megatorch. Megatorch, det gør, at der ikke spawner monster i nærheden af dig. I 50x50. Og der skal vi bruge guld, diamanter og torches. Og så... Fordi jeg tænkte, det måske ville være meget fedt at have en her. Vi skal flytte ud herfra på et tidspunkt. Så det gør jeg ikke så meget. Hvad var det, vi skulle bruge? Træ. Og okay, så skal vi bare lige lave to blokke af det her. Det kan jeg godt finde ud af, tror jeg nok. Så jeg kunne ikke finde ud af det. Ja, jeg tog fejl. Sådan. En megatorch. Og den gør så, at der i 50 blokker i alle retninger, op og ned, ikke kan spawn monster. Så det her, det er rigtig cool. Så skal jeg ikke gå og være bange for, at de kommer og vil springe mig i luften hele tiden. Det var fedt. Hvad var der mere? Så er der de her cataplant her. Det var nogle planter, jeg fandt. Det var ikke der, hvad har jeg puttet dem? Jeg har puttet dem herind. Her, prøv at se den her. De her, de er syrede. Jeg ved ikke helt, hvordan de fungerer, men de er vilde. Det skal være på jord, okay? Så lad os prøve at gå lidt væk herfra. Våd tær. Jo. Okay, så hvis vi sætter en her. Boop. Så kan I se, hvordan den peger den der vej, tror jeg nok. Så da jeg gik ind i den, så blev jeg kastet. Der han er. Kan jeg vide, om hvis jeg stiller en? Hvis jeg så stiller en herhen. Hvor er den henne? Her måske. What? Prøv lige vent. Boing. Og en anden ting, det er, hvis du hopper på den. Jeg ved godt, det vil være mørkt her. Jeg vil bare lige vise jer det. Hvor blev de nu af? Når de er her. Hvis du hopper og lander på den, så bliver du smidt meget længere. Jeg ved ikke, om vi kan bruge dem til et eller andet, men jeg synes bare, det var sjovt. Jeg kom løbende på et tidspunkt, jeg skulle et eller andet sted hen, og så kom jeg til at lande på en og fløje pommeren til. Jeg var lige ved at dø. Jeg endte med et halvt hjerte, og havde ingen anelse om, hvad der skete. Og det var simpelthen de her planter her. Så det kan være, vi kan bruge dem til et eller andet. Nå, jeg tænker, jeg lige vil vise jer, hvorhen jeg har lavet den. Det skal lige udenom den her. Det kan også være, jeg bare skal lave en bro hen over det her. Nå, ligegyldigt. Jeg vil vise jer, hvorhen jeg har lavet en mine tingeling. Det er lige herovre, fordi det her er Extreme Hills. Og Extreme Hills kan du finde... emeralds. Og dem vil vi gerne have til de der ringe, der gør, at vi kan få haste. Hvis vi nu kunne få haste 2 permanent... Altså, hold nu op med at smide... Æg efter mig. Jeg skal nok også have lavet en måde. Jeg tror nok, jeg har lavet en måde, jeg kan komme op her på. Jeg ved det ikke helt. Det kan også være, det er længere herovre. Kom nu, kravl op ad bjerg, din... Okay. Fordi hvis vi kan få de der haste hele tiden, det ville være rigtig fedt. Og hvis man så kan få fat i en efficiency 5 bog, hvilket jeg nok kunne lave. Hvis jeg får sat en... Der er flere af de der... Der er flere af de her... Nej, jeg tror, jeg havde set dem. Det er okay. Men her er min mine dims. Jeg skulle op dernede fra, og så ville jeg lave en trappe, og det gik lidt galt for mit hold. Så den er blevet lidt weird. Men så kan vi også lave noget cool armor og sådan noget, og når vi selv kan vælge vores enchants, det synes jeg er rigtig fedt. Men her har jeg simpelthen minet ned. Så godt som jeg nu kunne. Og nu er vi, hvis I kigger herop, så kan I se her, nu er vi i den biome, der hedder Extreme Health. Og det vil sige, at vi burde kunne finde nogle af de der dejlige emeralds. Så jeg vil se, om jeg kan komme ned. Jeg havde de her trapper her.
Kender I det, når man går ned ad trapper, og så bliver man med at banke hovedet imod den øverste etage? Det er irriterende. Hvad er det her? Det her, det er simpelthen Y11. Okay, og de kan være hvor som helst, de der emeralds. Så må det ikke jeg bare skulle tage og prøve at vade i en eller anden retning? Hvad sker der, hvis jeg miner derop? Så går den en op. Okay, hvis vi skal lige mine her, så går den opad. Kan jeg så tage den der nu? Yes, og så skal vi have den der væk, og så kan jeg mine videre den her vej. Det lyder også fedt, når man miner med den. Det synes jeg i hvert fald. Godt lide den der echo-effekt, den har. Den er sådan lidt i dit ansigt, når du bruger den her. Men derudover, så synes jeg, den er ret fed. Okay, jeg tror, jeg vil mine lidt og se, om jeg ikke kan finde nogle emeralds på en eller anden måde. Det her, det er der lidt i vejen. Ja, jeg er tilbage, når jeg har fundet nogle emeralds, hvis jeg er så heldig. Så fandt jeg mine første emeralds. Hallo? Jeg synes, jeg kan høre nogle monster. Jeg fandt en sådan abandoned mineshaft her. Hov, der er to der, og der er to derovre. Nice. Nu skal jeg selvfølgelig nok have puttet enchantment eller silk touch eller sådan et eller andet på den her, inden jeg samlede dem op. Men jeg havde ikke nok levels til det, så... Og nu har vi fire af dem. Hvor mange var det, vi skulle bruge? Hvor er den der ring henne? Vi skal bruge fire per ring, så vi skal faktisk helst have 8. Så hvis vi nu kan få to ringe, så kan vi få haste 2. Du kan nemlig dobbelt op på de gode ting. Hov, hej. Au, lad være. Nej, lad være. Det gør ondt. Okay. Nu skal jeg lave flere fakler. Så, jeg vil bare... Hvad? Hold da op, jeg gav mig chok. Hold op på det. Du chokkede mig helt vildt. Dumme skelet. Jeg skal lige stå herovre i andre skift underbukser. Jeg fandt noget her. Nå, hjælp. Okay, ud igen. Det kan væk. Prøv at bruge den her giant hammer på en af dem. 11. Okay, så det slår pænt hårdt. Jeg skal nok bare ikke... Okay, den er ikke særlig nem at ramme med. Sådan. Okay, jeg så det, dukker min arm op nede ved siden af min hotbar hernede, når den tager skade. Okay, hvad har vi her? En spand. Det der vil vi måske gerne have. Skal vi tage... Nej, vi skal bruge de der ting til. Jeg tager altid spanden med, af en eller anden grund. Jeg kan ikke lade spandene være. Jeg tror lige, jeg vil lave en... jeg kan ikke samle den her op nu. Jeg glemte at tage de der med. Jo, det var dumt af mig. Hvor er jeg henne? Hallo? Jeg er herover. Okay, jeg er kommet langt væk fra min mine. Så hvis vi lige siger, at marker lige her. Sådan der. Hvad for en? Så skal vi sige, at det der, det er en skellyspawner. Cirka Y11. Jeg ved ikke præcis, hvor langt ned jeg er. F3. 21. Jeg finder den nok. Bare sådan, så vi ved sikkert, hvor den er. Så kan vi prøve at se, om vi kan komme tilbage efter den. På et andet tidspunkt. Jeg mangler kun én emerald, jeg tror. Jeg har 7. Okay, så kan vi prøve at lave de der potion rings, nemlig. Så jeg har tullet rundt her. Det er nemmere at lige gå og kigge. Altså, når nu tingene, de er... i stedet for, at du skal grave hele tiden, det er det, så at sige, at du så kan finde et sted, hvor der er, huler, så er det nemmere at finde en masse blokke, hvor du kan se, om tingene, du leder efter, er til syn. Det er også den måde, det er nemmere at finde diamanter typisk på. Og det var bare redstone. Okay. Kom nu, lille emerald. Kom ud og lege. Der er nogle flere af de derovre. Dem skal vi have. Og der er en zombie. Hej, zombie. Og vi skal også have det der lapis der. Au. Okay. Jeg kan høre noget. Au. Han faldt ned. Okay, hej. Ja, det er rigtigt. Zombier, de får ikke... Nogle gange så er de immun over for knockback. Nogle gange skal man være lidt forsigtig med. Det er bedst at gå baglæns, når du slås med zombier. Sådan. Og så lad os få dem herover. Se om vi får et skelethoved mere. Det gjorde vi ikke. Okay. Jeg tror bare, jeg leder videre efter den sidste emerald. Og så må vi se, hvad vi kan finde ud af. Hvad er der hernede? Nå ja, en anden ting, jeg har lagt mærke til, det kan jeg lige se nu.
hulerne, de bliver ved helt ned til bedrock. Og prøv at se, når vi er helt hernede ved bedrock, helt nede ved Y1 og 0 og sådan noget. Hej. Så kan du stå så længe, ting. Se, jeg kan se 3-4 blokke frem her, det er alt. Oh, sådan. Så det vil jeg bare lige vise jer. Men jeg vil lige samle alle de her gode ting op, der er hernede. Hvor var de henne? Kan ingenting se hernede. Det er helt fuldt mørkt. Okay, her er den sidste. Og der er 2-3. Hold da op, jeg har aldrig set 3 sammen før. 4. Nice. Joink. De har altså normalt kun 1 og 1. Okay. Så skal jeg sådan set bare finde ud herfra. Og jeg som sagt ingen anelse om, hvor jeg er henne. Så jeg tror bare, jeg gør det samme igen, hvor jeg går så højt op, jeg kan. Okay. Ikke den vej. Heller ikke den vej. Okay, vi... Retreat! Okay, vi går lige en anden vej. Og så bare graver mig op, hvis man kan sige det sådan. Graver ovenover mit hoved og kommer op hernede fra. Måske den her vej. Eller så kan jeg falde ned i et hul her. Okay, det går virkelig ikke godt for mit hold. Det ender med at blive spist. Hjælp! Det kan være, jeg bare skal slås med dem, i stedet for at forsøge at stikke af. Det er også lidt kyllingagtigt at gøre. Kan I lige lade være med at være træls på mig? Jeg kan ikke lide det. Jeg forsøger at lave en video her. Folk de sidder og venter på, at jeg kommer hjem. Og vi kan lave de her ringe, og så afbryder I bare på det groveste. Det er helt vildt uhøfligt. Og så kommer der flere. Der må være en... Måske er der en sporer deroppe. Det kunne være fedt, hvis vi kunne samle en af de der sporer op. Og så... eller flere af dem. Og så lave en eller anden form for spawner tingeling fælde. Yes. Jeg prøver at grave mig ud herfra, så vi kan komme hjem og få lavet de der ringe der. Jeg ved ikke, hvor lang afsnit det er. Åh, jeg hader dem her. Afsnit det ved at være. Og det ved at være tid. Der må være en spawner her om så mange zombier, der kommer i træk her. Skal vi gå om og kigge? Jeg tror, vi bliver nødt til at gå om og kigge. Okay, hvor kommer de fra? Falder de ned, eller kommer de herovre fra, eller... Der er et skelet der. Au, lad være. Jeg ved ikke, hvor de kommer fra. Hallo? Hvor vi kan komme op her i hvert fald. Der er noget lava og noget vand. Se, når det rører hinanden, så syder det på den der måde. Okay. Lad os se, om vi kan komme den her vej. Kan vi komme højere op? Au! Det var der laveren var. Der er okay, de gør skade på mig, dem der. Jeg har endda jernarmer på. Er det ved at være slidt op? Nej, det er der stadigvæk. Vi skal have lavet noget enchant, men vi skal have lavet en XP-farm, så vi kan enchant og... Så gør alle de der rare ting, der gør, at spillet det bliver nemmere. Ja. Nu tager jeg det her guld, og så stikker jeg af, fordi jeg er bange. Mange monster. Hvad er nu det her? Åh, han blev bange, da jeg tog mit svær frem. Sorry. Hvad er det der? Han lige der dør. Er det Bambis far? Det er et dyr. Var det ikke noget med, at du ikke gav mig... Nej, han gav mig ikke læder, Nis. Men så er der ingen grund til at slå dem ihjel og være ond og led. Lad os lige se. Vi er her. Og vi bor derovre. Så vi burde sådan set kunne se lige her rundt om hjørnet, hvorhen vi bor. Håber jeg. Hallo? Okay. Så må vi jo... det er derfor, vi har en spand vand med det her trick her. Det er simpelthen sådan et godt trick. Noink. Whee. Og plaske med vand. Vi burde bo lige her over på den her side. Det er vores hus. Har med dig. Ja, okay. Kønner du ikke? Godt, jeg løber hjem og tømmer taskerne. Okay, lad os prøve at lave de her ringe her. Så vi starter med at lave nogle af de her. Sådan. Og så skal vi lave nogle af dem her. Lad os prøve at lave 2 af dem der. Og så skal vi lave de der haste nogen. Jump, resistance, haste her. Sådan. Bubble ring of haste. Og en mere. Kan vi stakke dem? Det kan vi ikke. Men jeg tror nok, vi kan tage dem på herinde begge 2. Ja, se. Og så får vi haste 2.
Jeg tror ikke, vi kan tage en tredje ring på. Lad os prøve at lave en tredje ring. Og så se, hvis vi nu skal have en af regen, så skal vi have... Okay, så skal vi have Ghast Tears, det har vi ikke. Rabbit's Foot, det har vi heller ikke. Sugar, for at få speed. Har vi nogle sugar cane? Jeg synes, jeg samlede nogen op. Jeg har kun fire. Nå, men dem må vi kunne finde igen. Lad os prøve at lave den om til sugar, og så se, om vi kan... lige tage det her ud. Og så lave en... Det må være den der. What? Speed. Den der. Okay, kan jeg så tage den på også? Det kan jeg ikke. Hvis jeg så tager den der, skifter den. Altså, så får jeg speed, og så skifter den der ved at get til at være haste 1. Eller hvad? Nu har vi run speed her. Jeg har stadigvæk haste 2. Okay, nu tog jeg den af, og så mistede jeg så. Kan vi snyde den på den der måde? Eller er det bare indtil den opdaterer? Lad os prøve at fælde træ med haste. Se om det går hurtigere. For der er en ting med de her... det her... whole tree her. Hvis jeg miner den her, så dur det ikke. Du skal mine den nederste blok. Jeg ved ikke, om vi kan reparere det, og så... Jo, det kan vi så godt. Og den er ikke perfekt, hvis det er et træ, hvor der er hvor der er mange grene og sådan noget, så kan den godt blive forvirret og lade være med at mine alle grenene og sådan noget. Jeg ved ikke, om det her... Det virker, som om det er hurtigere umiddelbart for mig i hvert fald. Så det ser ud til, at det her haste, det fungerer, og vi har speed samtidig, så det er rigtig fedt. Okay, lad os løbe hjem og tømme taskerne. Hvad er det her? Ikke noget. Okay. Godt, så må vi, jeg tror næste gang, så må vi prøve at lave nogle af de der chest transporters. Og så det er de her. De ser de billige at lave, pinde og jern, eller pinde og diamant. Og jeg har stadigvæk, hvor mange diamanter har jeg tilbage? Jeg har stadigvæk 11 diamanter, så det er ikke fordi, det er noget, vi er ved at løbe tør for. Og emerald har vi sådan set også stadigvæk. Så, men jeg vil stoppe for nu. Jeg håber, jeg kunne lide afsnittet. Hvis så ved I, hvad I kan gøre. Tak fordi du så med. Pas på dig selv og dem, du holder af. Og så ses vi altså næste gang. Hej hej. Hvad har vi den store? Den der. Se, så har vi da. Her har vi et screenshot, har vi? Jeg tror, det her er screenshotet. Hej hej. Tak fordi du så med.